Hej alle sammen og velkommen til en ny, hvad hedder det, makeover-serie, eller makeover-video. I dag sad jeg og lavede en makeover på et, hvad hedder det, rum, som Lena2077 har indsendt, og det hedder Sødt Soveværelse inde på galleriet, så ja, hvis I gerne vil have min, hvad hedder det, version af det her makeover, min version af makeover, nej, hvis I gerne vil have min version af det her Sødt Soveværelse, så skal I bare, ja, så skal I bare finde under hashtagget her i Simming, og hvis I gerne vil have Lenas version, altså den, hvad hedder det, den originale version af det her værelse, altså Sødt Soveværelse, skal I bare, ja, hashtag igen her i Simming, og så skal I bare finde Lena2007. Men i hvert fald, hvis I ikke følger mig ind på galleriet, så husk lige at gøre det, jeg hedder Hej Simming ind på galleriet, så det må I altså meget gerne, så det må I altså helt klart gerne. Og som I nok ved, så er det, jeg laver en livestream i dag kl. 19.30. Og det gør jeg mest af den grund til, at jeg ikke synes, at... Altså, jeg ikke synes... What? Det gør jeg mest af den grund til, at jeg synes, at det... Jeg savner bare, hvad hedder det... Livestreams. Det gør jeg virkelig. Jeg savner dem så meget, fordi jeg lavede, jeg lavede en livestream sidst i fredags, og så sidst i lørdags. Og selvfølgelig i dag er det tirsdag, og jeg har lige fået juleferie. Woohoo! Det er virkelig lækkert at have juleferie nu, fordi at så skal man ikke tidligt op for at komme i skole. Og ja, så skal man bare sådan slappe af derhjemme. Men jeg skal overhovedet ikke slappe af, for jeg har en hel masse serier, som faktisk skal starte her på kanalen. Okay, ikke lige en hel masse. Bare to serier, der skal starte på den her kanal. Her i 2017, og selvfølgelig også en, der skal starte inden 2017. Og det er så en let's play, som jeg har talt meget om, og der er også mange af der sådan faktisk synes, at det er lidt irriterende, at jeg laver en let's play, har jeg fundet ud af på min Snapchat, fordi der er mange af der har skrevet, at jeg ikke skal lave let's plays, fordi let's plays, de bliver bare kedelige efterhånden, og det ved jeg. Og når jeg synes, at en let's play er kedelig, så er det, jeg holder en pause på den let's play. Så ja, og det er sådan, at hver generation, for jeg vil gerne have, at det er lidt sådan en legacy challenge, hvor jeg sådan har en generation, og så efter den ene generation, så holder vi en pause, indtil vi kommer videre til næste generation. Så yes, og jeg har allerede lavet første afsnit, som kommer faktisk op i morgen. Har jeg egentlig sat den til i morgen? Ja, jeg satte den i hvert fald, den skulle komme i morgen, og det er juleaften på lørdag. Wow, hvor er det vildt. Jeg holder selvfølgelig ikke jul, men det gør I. Og som jeg lige sagde, så holder jeg ikke jul, og det gør I. Jeg ved ikke lige, om I kunne høre mig, men I holder jul, og det gør jeg jo ikke. Så jeg ved ikke lige, hvad der sker en juleaften. Får man ikke bare gaver eller et eller andet? Skriv noget i kommentarfeltet, hvad I er mest glade til til juleaften. Så ja, og det eneste, jeg faktisk skal lave til juleaften, det er faktisk bare ikke noget specielt, fordi det er ikke, det er ikke sådan noget specielt for mig jul. Det er ikke sådan en helligdag for mig, for min helligdag, det er muslimske helligdag, og så har vi alle sammen en fast helligdag, som er nytårsaften. Og nytårsaften, det er så den, jeg har glædet mig så meget til, for jeg elsker virkelig bare nytårsaften. Det er der, hvor man bare starter på noget nyt, og selvfølgelig så er det også nytårsaften, hvor jeg lavede min Sims-kanal, så der kommer selvfølgelig en video, et års jubilæumsvideo her 31. december, så skal I lige hurtigt glæde jer til. Men i hvert fald, jeg ved ikke lige, hvad der ellers er at sige, end at det her hus her, eller det her rum, det var meget svært at indrette, fordi jeg synes bare, at det så flot ud i forvejen, og det var virkelig bare flot, og det var virkelig gennemført. Det var gennemført, virkelig gennemført. Så til dig, der lavede det, Lena2077, jeg er rigtig glad for, at du gad at lave det, og hvis I andre gider at lave noget ligesom det her, så skal I bare hashtag under hashtagget HighSimming, eller hashtagget HighSimming Makeover. Så, yes, og sige hun er, hej sige, farvel. Nå, men i hvert fald, hvis I nu tænker, hvorfor er pakken Vintage Glamour ikke med, så er det fordi, jeg lavede den her, det her søde, eller ikke søde, jeg indrettede det her soveværelse for cirka en måned siden, tror jeg. Er det ikke en måned siden? Det kan jeg lige se. Det er det sikkert. Men i hvert fald, som jeg lige sagde, husk at indsende jeres, jeres værelser, for jeg ved det godt. De her makeover-videoer, de kommer altså ikke op sådan hver evig eneste uge. Det gør de ikke, for jeg har ikke tid til det. Men i hvert fald, den her video snart vil jeg være slut, så jeg håber faktisk bare, at I kunne lide den her video. Hvis du godt kunne lide den, så husk at give den her video like. Hvis du selvfølgelig ikke abonnerer på min kanal, så husk at gøre det nede i beskrivelsesboksen eller på det røde felt, hvor der står abonnere. Sorry. Så ja, selvfølgelig
Okay, jeg kan virkelig ikke finde ud af at tale til sidst. Undskyld. Men selvfølgelig abonner på min kanal, hvis I allerede gør det, så vil det bare gøre mig sindssygt glad. Og ja, vi ses faktisk bare i næste afsnit af min makeover-serie, eller bare i morgen til min næste video. Så I må have det rigtig godt, og pas godt på jer selv derude, og ses vi. Hej hej!